af vil jeg prøve at vise, hvordan man laver et microservice-system sammensat af Dapper og Aspire, som er kernerne til at styre det. Projektet kommer også til at indeholde en YARP gateway og en frontend lavet af Blazor. Så hele ideen er at bruge Dapper Workflow til at orkestrere to meget simple services. Det er ikke servicerne i sig selv, der er interessante her. Det er workflowet, og det er workflowet sat sammen med at bruge Aspire til at orkestrere det samlede system. Der bliver også sat en YARP gateway ind til at konfigurere adgangen til microservicerne. Og endelig er der en Blazor frontend til at lave en simpel demo af kaldene ned igennem systemet. Der vil blive realiseret et order workflow, som viser, hvordan man kan lave workflowet, og så er der så det her Blazor frontend, og der er YARP gatewayen til at styre det med. Og selve workflowet kalder ud til to services, en service, der hedder Inventory, og en, der hedder Payment. Og det centrale i det her er sådan set, hvordan man får Aspire og Dapper til at spille sammen som to samarbejdende frameworks. Og årsagen er, at der opstår nogle kollisioner i forhold til naming-servicene, altså hvor forskellige services er, hvis ikke man er lidt opmærksom. Det workflow, der er implementeret, det er et meget simpelt workflow. Det er et workflow, der starter med at reservere nogle varer, og efterfølgende går videre til en betaling, og så slutter workflowet. Arkitekturen i systemet. Kernen består af vores workflow orchestrator herinde, som via en Dapper Sidecar, den bruger Dapper Sidecar selvfølgelig til at styre sit workflow, men den bruger også Dapper Sidecar til at tale med de to services, der er involveret i workflowet. Foran hele den her Dapper-opsætning, der har vi så en YARP gateway, og alleryderst sidder Blazoren, og det hele er orkestreret sammen via Aspire. Logikken i de enkelte services er meget, meget simpel. Hvis man reserverer et antal varer mindre end 9/5, så går det godt. Og samt hernede på payment, hvis man køber for mindre end 1000, så bliver det også accepteret som et OK beløb. Og nu går vi over til selve kodningen. Jeg starter med at lave en ny solution. Og det er en blank solution, jeg starter op med at lave. Og den solution, jeg vil lave, der har jeg valgt følgende navn her. Og jeg vil lægge den ud på et hovedpunkt, der hedder demo. Så skal jeg have oprettet de enkelte projekter i min løsning her. Og jeg har et par services, dem vil jeg faktisk gerne have ned i en solution folder, så jeg ligesom har mine services lidt for sig selv. Så jeg starter lige med at tilføje en ny solution folder her, som jeg kalder service. Og nede i services har jeg brug for at oprette de to API services. Så jeg har min ASP.NET API Web Core her. Og den første jeg laver, det bliver Inventory. Og jeg har brug for, jeg har valgt, det skal være .NET 10. Der skal ikke være nogen form for authentication. HTTPS'en slået til, og resten slået fra.
Den næste service, jeg skal have tilføjet, det er payment. Og på samme måde skal det bare være en tom service. Så har jeg fået de 2 services oprettet. Derover har jeg så brug for at få min orchestrator oprettet. Og det er også et almindeligt ASP Core Web API projekt. Det er selve indmaden af systemet, der er på plads nu. Så skal vi have gatewayen med, og igen et ganske almindeligt Web API projekt. Og endelig så skal vi have vores Blazor-projekt med. Og det er et Blazor Web App projekt, som jeg vælger at kalde frontend. Og jeg vælger at inkludere sample pages her. Det er sådan en rar måde lige at tjekke, at tingene rent faktisk virker. Så der er et eller andet, der virker i hvert fald. Så det er kernen af løsningen. Det er, nu er der ikke sat Aspire, og der er ikke sat Dapper på endnu. Men lad os prøve at starte med lige at sætte lidt kode ind i de 2 services, der ligger som vores ydre services. Så hvis jeg tager fat i inventory her, sletter jeg lige hele koden, som den er. Jeg lige forstørrer det her lidt, så det bliver nemmere at se. Og så har jeg lavet noget kode klar her. Ja, der er et par fejl her. Jeg tror lige, vi vender rækkefølgen lidt her. Og går tilbage til koden, som den var her. Og det er fordi, det kode, jeg skal have lagt ind, det refererer til, at der allerede er en Aspire. Så derfor så gør jeg det nu, at jeg tilføjer Aspire, inden jeg går videre. Så vi er lige tilbage ved punktet her, hvor de her services de bliver oprettet, og det er det, der er sket nu. Det næste jeg gør, det er at tilføje Aspire, og tilføje Aspire er ret nemt. Det er et spørgsmål om at gå ned her og starte op med at sige, jeg vil tilføje, højreklik på projekt, og så tilføjer Aspire Orchestration Support. Så kommer den op med et navnet prefix her, og det kunne jeg egentlig godt tænke mig, at det hed mini-projekt. Så bliver vores app-host oprettet, og service defaults bliver oprettet. På samme måde så tilføjer jeg lige de andre projekter. Add Aspire Orchestration Support. Det der sker, det er, at de bliver tilføjet til den samme app-host her. Frontenden skulle også med. Gatewayen skal med. Og selvfølgelig skal orchestration også med. Det der er sket nu, det er, at i app-hosten, der er der blevet indlagt de forskellige projekter her. Og ude i de enkelte
services, altså hvis vi tager inventory, så kan vi se, at den har fået tilføjet en reference til service defaults, hvilket er vigtigt, fordi nede i service defaults, der har vi alle vores opsætninger her, som bliver altså Aspire-opsætningerne. Hernede er der en ting, som er vigtigt i forhold til, at vi skal have Aspire koblet på, Dapper koblet på efterfølgende. Og det ligger i, at vi er nødt til at slukke for resilience handleren her. Fordi ellers så kommer resilience i Aspire til at slås med resilience i Dapper. Så det skal slås fra. Skal jeg lige finde det rigtige sted at gøre det, og det er faktisk her ved configure HTTP client defaults. Her er det nødvendigt simpelthen at udkomme til den linje her, for ellers så får vi problemer med Dapper, når vi sætter Dapper på. Så det var en vigtig ændring nede i extensions på service defaults. Så kan vi gå tilbage til inventory her. Den linje her er blevet tilføjet, fordi vi har lagt Aspire på. Og den giver alle de her muligheder for name resolution og så videre, og samtidig med så er der kommet en her, der hedder default endpoints, og det bliver brugt i forhold til at lave I'm Alive fra Aspire. Men vi skal have det her sted. Med den kode her. Så den kode, der er lagt ind nu her, det er stadigvæk, at vi har add service defaults her. Og så kommer selve servicen her, som er en meget, meget simpel service. Det vil sige, at vi har et endpoint, der hedder reserve, som tjekker på, om quality er mindre end 5, og hvis den er det, så sender vi en OK tilbage igen. Og hvis ikke vi har et OK hermed, så sender vi en out of stock tilbage igen. Så er der lige nogle DTO'er hermed, hvad det er for en ordre, vi modtager, og hvad det er for et activity result, vi sender tilbage igen. På samme måde skal vi have lagt en logik ind i payment. Den kommer her. Og jeg vil lige sige, at der kommer et link til et Git repository, hvor man kan hente den her kode senere. Igen, add service default, map default endpoints, og så har vi vores endpoint her, som er vores service. Så er vores services sådan set klar her. Og læg mærke til, at på det tidspunkt her er der ikke tilføjet noget Dapper. Hvis vi så går til vores orchestrator, den er lidt mere kompliceret. Fordi på vores orchestrator her, det er jo den, der skal kalde ud af. Så på det tidspunkt der skal vi have tilføjet noget Dapper på den. Så det gør vi. Så jeg går ind her, og så siger jeg manage vores packages. Og jeg kan se, at der er en række opdateringer her. Dem tror jeg lige, vi lægger på her, fordi der er noget Aspire AdPost opdatering, og der er også en opdatering her. Så jeg opdaterer lige de packages, vi har installeret allerede, og de er dem, der er kommet med Aspire.
så skal jeg have fat i min Dapper client, fordi Dapper client skal bruges i forhold til at tale ud igennem vores sidecar over til de enkelte services. Og det er orchestratoren, der har brug for den her. Så den lægger jeg på. Så kan orchestratoren tale med de enkelte services, men orchestratoren skal jo også have vores workflow. Så jeg skal også have fat i vores workflow her. Og det er igen orchestratoren. Så har vi sådan set skabt fundamentet for, at vi kan få lagt workflowet ind. Så jeg kan nu lukke program settingen op her. Jeg starter lige med at rydde koden her. Og det første jeg gør nu, det er at jeg går ind lige og lægger nogle activities ind. Hvis vi starter med at lægge vores workflow og activity ind her. Plads for oven. Så det der er sket her, det er at jeg har oprettet et workflow. Og det her workflow, det har to activities. Reserve inventory activity og change payment activity. Og så har jeg de to klasser hernede under first reserve. Og det den gør, det er at den tager ordren, får fat i via Dapper client, får fat i vores service, og så laver vi et request til vores service via sidecar. På samme måde med change payment activity hernede, den activity hernede laver også en HTTP client request igennem vores Dapper client, og endelig så har jeg de D2'er, der er involveret. Så det eneste jeg mangler nu, det er at sætte selve servicedelen op, og der kommer koden her. Så jeg har Dapper client, Dapper workflow, jeg tror jeg har en dublering af dem, som sletter vi lige hernede, sådan. Add service defaults er jo Aspire central, skal være der. Så har jeg min add Dapper client her, og add Dapper client workflow. Add Dapper client tilføjer add Dapper client, så den kan blive injektet, og lige sådan med workflowet, og workflowet skal så have en registrering af workflowet og de activities, så det er IOC-opsætning det her. Og så builder vi den, og så har vi vores endpoint her, order start. Order start går ned og i gang sætter et nyt workflow her. Derudover er der mulighed for at spørge på status, og når man kalder på det endpoint der, så får man status for den enkelte ordre. Og så er der så et lille test endpoint her, og endelig så er der health og alive, som bruges af Aspire. Det er hele indmaden, vi har på plads nu. Så skal vi lige have sat vores API gateway op. Og vores API gateway den har vi her.
den skal også bruge et par NuGet-pakker, fordi den skal lige have videre, at den er en... Jeg tager lige gemmer alt det her. Den skal lige have videre, at den er en... at der skal ligge en YARP i den. Så vi skal have en YARP reverse proxy. Og den skal vi have lagt til gatewayen. Så er der en central NuGet-pakke mere, vi har brug for, og det er fordi, at vi skal lave have vores YARP koblet sammen med Aspire. Og det handler om, at ruterne i vores YARP kan blive tilpasset Aspire naming service, altså der hvor Aspire ved, hvor vores enkelte services er placeret. Så hvis ikke vi lægger den her på, så får vi ikke ruterne tilpasset de konkrete URL'er, som Aspire sætter systemet op med. Så når de her to NuGet-pakker er på plads, så kan vi gå ind i vores gateway her og kigge på vores kode. Og igen skal vi have skovet alt det, som den er oprettet default, og erstattet med den nye kode her. Add service default. Så er der noget korsopsætning her. Og det er simpelthen for at undgå, at der bliver nogle problemer i forhold til min frontend senere. Så kommer selve det opsæt YARP'en, og der skal jeg have oprettet en sektion i min app settings til definitionen af den her reverse proxy. Og endelig så er den her linje helt vigtig, fordi det her service discovery, altså at URL'er bliver taget ud fra, hvad Aspire kommer med, i stedet for det, som bliver kodet ind i vores app setting. Så det her er det, der binder Aspire sammen med YARP'en. Så det vi har brug for nu, det er at gå ind i vores appsetting.json og erstatte den her kode. Så det der kommer på her, det er at lave den her section reverse proxy og laver en orkestrering i forhold til, at når jeg bliver kalder med order start, så sender jeg videre til orchestratoren her, hvor jeg fjerner API, det vil sige, at jeg får order / status sendt videre, og på samme måde på start her. Og hernede kommer det, der er Aspire centralt her. For det første det her med HTTP plus HTTPS, og det hjælper Aspire med at sige, at den kan forsøge med begge protokollerne her at finde den service, vi skal tale med. Og så er det her det logiske navn i Aspire, fordi hvis jeg går tilbage i min Aspire app host, så har jeg min orchestrator sat op her med det her navn orchestrator, og det er det navn, som min service får, når jeg skal tilgå den. Så derfor så vil alle mine URL'er, det skal være med de navne, jeg har givet servicen inde i Aspire. Så har vi fået sat den her frontend op, så er vi egentlig klar til at prøve at se, om vi kan få sat vores frontend op. Og inde i vores frontend, der vil jeg lave en ny page, som hedder order. Så jeg går over i min frontend her og laver en ny page component. Add razor component order. Og den fik jeg her. Inde i min order, der har jeg også en færdig kode, vi lige sætter ind.
Den her klasse kommer jeg til at oprette lige om lidt, og det er simpelthen en dummy-klasse til at indeholde min HTTP-forbindelse. Men det korte og lange er, at jeg hernede har en task for at oprette en ordre, og en for at tjekke status, som er bundet sammen med det, der ligger i overgangsfladen her, hvor der er en tjek status, og der er en opret ordre. Så hvis jeg går tilbage på min... jeg tror lige, vi tager og retter menuen med det samme, så vi går til Layout og Navigation-menuen. Fordi jeg vil godt have lavet det på, så jeg kan navigere direkte ned til min orderside. Altså vi lægger lige en ny navigering ind her. Så skal vi lige ned og kigge på vores program CS her, fordi den skal også tilrettes. Service default, som jo kommer ind i samtlige services, der deltager i Aspire-projektet. Så kommer den linje her, og den er simpelthen nødvendig, at jeg får lavet en add HTTP client her, som jeg kan injekte ud i min page bagefter. Og det eneste, der ligger hernede, det er en dummy class, hvor jeg får en HTTP klient ind, og så kan jeg hente den ud via propertyen. Så det er simpelthen for at lave en HTTP-klient, som jeg kan arbejde med. Og ellers er der ikke noget specielt i den side hernede af. Det, der mangler nu, det er en opsætning af vores Aspire host. Så hvis vi går ind på vores Aspire host, så kan vi lige se på, hvad der ligger her af packages. Så det eneste, den kender nu, det er Aspire hosting her, men den skal jo samarbejde med vores Dapper, så derfor så skal vi have tilføjet Dapper til den her. Og jeg tror, jeg har min Nugget solution heroppe stadigvæk. Og her er det super vigtigt, at man vælger den rigtige. Den her, der hedder Aspire Hosting Dapper, er en forældet udgave. På et tidspunkt var Dapper toolkittet her, eller Dapper smeltet sammen med Aspire i release-cyklus. Det har man fjernet, så selve Dappers kobling til Aspire ligger nu i sin egen NuGet-pakke, som man er frisat af Aspire release cycles og kan vedligeholde Dapper særskilt fra Aspire. Og det er app-hosten, der skal have den her. Så med det på plads, så kan vi gå ind og tilpasse vores app-host her. Og der skal jo tilføjes nogle sidecars. Så hvis vi starter med lige at sætte de 2 sidecars op. Så den ændring, der sker, det er, at jeg laver en tilføjelse til en Dapper sidecar. Orchestratoren. Lad os lige tage den først, fordi den er lidt mere interessant, fordi orchestratoren her, den får også sin sidecar på, men den skal have en reference til inventory, og den skal have en reference til payment, og så skal den jo lige vente på, at de to er klar, og det betyder, at Aspire sørger for, at
orchestrator-servicen bliver holdt tilbage indtil vores services er klar til at modtage kald. Så hvis vi arbejder baglæns for det her, så er den næste led i kæden ud af, det er så vores gateway. Frontenden kommer til sidst, ikke? Og der har vi vores orchestrator her. Nu skal jeg lige have rækkefølgen lagt rigtigt. Sådan kommer gatewayen, og til sidst vil frontenden, så kører vi lige med det samme. Sådan, så ligger tingene også i en logisk rækkefølge. Først de to inderste service, så orchestratoren, så gatewayen, og til sidst vores frontend her. Og det, der skal sættes op på frontenden, det er, at den skal bruge vores gateway, så de kommer her. Så er hele koden på plads, og vi kan prøve at builde det her. Og nu kan vi så prøve at køre vores kode. Jeg kan lige trække den her med over, så man kan se, hvad der sker. Øjeblik. Jeg lige have noget resizing her. Sådan der. Så det man kan se, I kan se nu, det er, at min Dapper ting er fejlet her, og det er de, fordi at jeg glemte at få startet min Docker, fordi Docker skal jo selvfølgelig køre for, at Dapper fungerer. Så jeg starter lige min Docker desktop, og det går der jo et øjeblik med. Og her kommer Docker desktopen. Så vi kan se her, at Dapper-processerne er klar til at blive brugt nu. Og jeg kan så lige prøve, om jeg kan få det her til at virke bare ved at genstarte min sidecars her. Og det er et lidt eksperiment. Ja. Så lad os nu se, om det virker. Men herindefra skal jeg så huske at starte min frontend. Så jeg prøver at starte min frontend op her, og jeg kan se, at jeg har min order, og jeg kan prøve at lægge en order her. Og så starter jeg workflowet op. Og det virker ikke helt, så jeg tænker, at vi skal lige have en genstart af koden her. Hvis jeg beder nu virker alting fra start, så vi prøver lige en gang til, og se om vi kan lægge en ordre. Det kunne vi. Det der kommer tilbage her, det er ordre ID'et fra workflowet, og nu kan jeg så tjekke status, så det jeg får ud her, det er status på workflowet, og I kan se her, det har termineret true, det vil sige, det er succesfuldt afsluttet, det er færdigt med at køre, og der er så forskellige data med her. Og her er det så, man kan begynde at eksperimentere med at sætte antallet op her til 6 for eksempel, og så tjekke den. Hvad kommer der så ud? Jamen så får vi et andet resultat. Det var sådan set hele demoen, og jeg er klar over, at det er gået lidt hurtigt det her, så
derfor så lad os lige vende tilbage til vores PowerPoint her og se, hvad der egentlig er, der er blevet lavet. Så jeg startede med at lave alle projekterne. Så satte jeg Aspire på, og så har jeg været inde og udfylde koden fra bagfra og ud. Det vil sige, at jeg startede herindefra i min services, der lå dybest ind, og så har jeg arbejdet med baglæns ud ved at lægge kode ind efterhånden, som jeg kom længere og længere ud af systemet. Jeg håber, det giver lidt at arbejde med, og i kommentarerne kommer der et link til et Git repository med den færdige kode. God fornøjelse.